Jeg var autodidakt i at køre elcykel, og jeg var meget, jeg havde været ude for mange overraskelser, som jeg synes, at der var nogle mennesker, det ville jeg være ked af, at de skulle være ude for det samme. Nu da jeg kørte ned ad Jordensgade for at komme hertil, der har jeg ikke el sat til, der har jeg el slukket, fordi min cykel den kører jo bare derude. Og så kan jeg jo bremse på cyklen, ligesom jeg kan på en almindelig cykel. Ja. Hvordan bremser man så, når el er sat til? Jamen el, i det her tilfælde, på min cykel, eller det er fordi jeg sammenligner min meget, det man kan gøre, det er, at man kan slukke el ved at trykke ind her. Ja. Og det skal man også kunne, når man cykler. Ja. Det er meget svært på de her to her. Og det er det med, hvor jeg så siger, at det er generationen. Fordi i dag, der kan de fleste cykler, de kan slukke lynhurtigt ved at trykke på en knap på el. Ja. Det kan den her ikke. Ja. Der skal man holde knappen inden et lille bitte stykke tid, og så slukker den. Og på det her styrepanel, der tænder og slukker man for el her på. Nu skal jeg lige se, om el det er sat til her. Det er det ikke. Så skal jeg lige dreje nøglen her for at sætte el til. Den der, det er hastigheden på elmotoren. Og på den her cykel, der starter den altid på 1, for at man ikke skal komme alt for hurtigt afsted. Jeg skal altid have pedalerne stående på en bestemt måde, når jeg skal starte igen. Og derfor så tænker jeg, at jeg skal lige have pedalerne stående på den måde, så jeg cykler, altså jeg drejer lige pedalerne derhen til. Så skal du regne med, når du træder en kvart omgang på den der, så kører motoren. Og hvis ikke du når at få den slukket, inden du kommer hen til krydset, og du drejer den kvart omgang, så kører du også ud i krydset. Og jeg har også været udsat for det, at jeg skulle igennem en tunnel ude på Randersvej. Og når så man kører ned, det er super fint, man kører ned, og så skal man op igen, men så er det sådan noget hårnålesving. Og hvis man så får for meget fart på der, så kan man ikke nå at dreje. Så bliver man sådan helt perpleks, altså hvad skal man sige, man bliver helt forskrækket over det der. Og det var så stort et sving for mig der, da jeg skulle dreje der igen. Jamen jeg sprang af cyklen, og altså jeg gjorde sådan her, sådan sprang jeg af cyklen. Og så lod jeg bare cyklen falde. Jamen det var jeg jo nødt til. Altså for ellers havde jeg kørt ind i et eller andet. Og det er jo sådan nogle situationer, man slet ikke forventer, at en elcykel den kan bringe en ud i. Og det tænkte jeg, at det var det, man måtte ligesom hjælpe folk med. Og det er en pjece, der fortæller og giver 10 gode råd på elcykel. Og så står der herinde i, hvad man kan tage, og hvilke råd man kan gøre brug af. Prøv nu at starte på den der. Den tager ved. Hvad siger du? Den tager virkelig ved. Ja. Jeg er så glad for min cykel, jeg kommer hurtigt langt omkring, og det er fordi